Hej med jer, velkommen til den her video. I dag er det Nathans kanal, og jeg har min egen kanal, der hedder AF Future. Og i dag skal vi spille lidt fodbold og Vis hvad vi dur til. Kan du vide, undskyld, hej Emir. Hvad gør du til dagligt, når du spiller fodbold? mig. Mhm. Jeg spiller. Først vågner jeg om morgenen. Nu taler vi om weekenderne. Der spiller jeg kan næsten tage spil. Okay. Skal det heller ikke? Emir, kom, lad os gå over til fodboldbanerne. Jeg skal lige se, hvad jeg plejer at lave daglig bog. Okay, undskyld. I weekenderne, jeg gider ikke sige det der, så er det bare skole. I weekenderne, har du kamera på mig? Ja. I weekenderne, der er sådan, plejer jeg at vågne, cirka 9-10 der omkring. Og så spiser jeg morgenmad sammen med mine forældre klokken 11. Vågner, spiller fodbold, tager hjem, tager lidt TikTok, går ud med Nathan, hyggeligt, og så spiller fodbold, tager i Fakta. Og så spis. Spis. Hjemme hos mig. Bomberklart! Bomberklart! Ja, det er det. Og så kan du lige fortælle om dig selv. Jeg har sådan en YouTube-kanal, jeg tror, jeg har sagt AF Future. Den kan hjælpe med at sådan udvikle sig. Husk at abonnere og like til AF Future. Ja, nu taler vi lige om Nathan. Hvad så, guys? Nu er det min tur. Jeg hedder Nathan Capolo og vi. Nu i dag skal vi ved, hvad jeg gør til dagligt. For det første, jeg er på TikTok. Jeg er på Snapchat. Til dagligt, Same, det er også. til dagligt jeg risser bare. Men så siger de nej. Okay. Ja, jeg tænker bare, at vi går i gang. Skal mig og Nathan tage lige en ved? Hvad skal vi? Vi tager en ved en. Jeg kan tage en Så ved. lad os se, hvad der sker, guys. Jeg skal lige lægge den her kamera. Husk at følge mig ind på AF Future. Så kan mig og Nathan lave livestream på et eller andet tidspunkt. Jeg ved, hvordan skal vi få den her til at sådan stå stille? Jeg skal nok gøre det. Ja. Så giv mig bolden. Tag den. Så, guys. Se mig, jeg er lidt stresset. Men det er okay. Hej guys. Kan I se, guys? Godt, guys. Emir! Vi er i gang. Hvor har du ligget den? Ja, nej, jeg ved det. Okay, nu du spiller til mig, så spiller jeg spiller til dig, så spiller du tilbage til mig. Ja. Okay, er du klar? Vi er i gang. Vi spiller på 2 mål. Ja. Vi er i gang, guys. Jeg prøver at komme lidt mere ind i banen, så vi kan se, hvad det er. Nej. Så er de godt. Nej, vi så den! Okay, vi skal være lidt mere herude, Emir. Er I klar? Okay, nå. Han tror, han køber. Jeg er bare ham. Herunder er du det modsatte af ham. Ud. Ja. Du spiller ikke med boy. Jo, her. Sin mors. Jo. Du skal bare drible ordentligt. Og du kan også bare lade mig at sige, at vi spiller med ude. Her. Så aflad til mig. Hvad vil du? Stå ikke nok til mig. Kig lige den her knuckleball. Gå tilbage i målet. Gå tilbage. Bing.
de tramper mig ned med om lidt. Kom nu med det der. Jeg kukker ham lidt for hårdt lige nu. Skal jeg ikke lade ham skrue? Jeg skal bare lade ham. Skal jeg ikke lade ham skrue? Prøv at se, guys, jeg laver comeback. Der står 2-0. Se, guys, jeg laver comeback. Emil. Ro på. Du ved ikke, hvad jeg sagde til kamera. Kamera, dobbelt. Til dagligt, jeg skal bare. Du ved ikke, hvad jeg sagde til kamera. Jeg sagde bare, jeg lader ham bare lige skrue. Okay. Okay, så er det sådan. Hvad spiller vi til? Vi spiller bare, til du bliver færdig. Fint. What a redning! Baxi, så det der. Han dribler, og så kommer han så. Han kan ikke løbe. Kan jeg ikke løbe? Okay. Han kan ikke tage mig. Jeg er klar, jeg ved ikke, om jeg kan filme mig selv lige nu. Men bro, jeg kommer stadigvæk til at kukke ham lige meget hvad. Kig, bare rolig. Sådan der. Kan I se det? Ja, det er fint. Kom, bare gå til din egen mål og giv op. Nej, det er ikke det. Nathan har fået skade. Jeg har fået et land på sin fod. Ja, er du klar til den her skud? Du skal bare være klar. Det der, man lærer i AF Future. Kig, hvad man lærer. Ja, Future flyder. Kig. Hvor Ja, du man står. lærer at lægge den helt ud af målet. Det der, man lærer. Det lærer man ikke at skyde af. Man lærer at komme tæt, hvordan man skyder tæt på. Man lærer, at man skal blive bedre og være bedre end Emil. Det kan man ikke. Det kan man bedre end mig. Jeg overrater mig selv den. Nå, guys, vi glemte det lige. Vi skulle promovere fra det her. Vi skulle promovere fra Trapstar og Moncler. Så husk at købe noget derinde fra, ikke også, guys? Kom godt. Vi skulle... Jamen, er det ikke rigtigt? Vi skulle promovere for Trapstar og Moncler. Hvad? Vi skulle promovere for Moncler og Trapstar. Så husk at gå ind og købe noget derfra, ikke også, guys? Og vi bor hjemmesiden. Ja, i Viborg hjemmeside. Det glemte vi også lidt. Jamen, jeg bomber klar. Hvorfor skrider jeg kun hele tiden i midten? Det var jeg ikke. Her. Vent lige, jeg skal lige skyde. Se, jeg kan godt redde den. Man kan også lave, hvordan man laver Bedste power shot. målmand nogensinde. Like that. Og det er det, der sker, når man ikke har sin skærm. Okay. Nu er vi i gang. Nu er vi i gang, guys. Se, hvordan jeg laver comeback. Se, hvordan jeg laver comeback. Se, hvordan jeg laver comeback. Ja, hvor skal jeg hen? Jeg kan ikke tage det der. Fuck, hvad er der? Ja! Absen er efter os! Løb alle sammen! Politiet kommer efter os. Klar? Lad os se, om Emil han kan lave power shot derfra. Det gør jeg ikke. Eller skal jeg? Prøv. Okay. Prøv, hvis du Det er sådan, jeg laver power shot. På når Nathan er målmand. Når man laver power shot, så skal man have den i god sted, hvor man godt kan få sine ben under. Og det der har den lidt høj. Så skal man lægge den derover, fordi jeg godt kan få min fod herunder.
Så når man skyder hårdt, så rammer man cirka lige herover eller lige herover. Nå. Nå, det er lidt tror. Her kommer man lige godt igen. Nej! Okay. Det bliver... Der er frispark til Mio. Det giver man albu i min øje. Ja, der er modspil. Der er modspil? Nej! Jo! Hvad lurer du for? Jeg ved, der er modspil. Der er bælte. Okay, Mio. Der er frispark. Der er frispark til Mio. Mio, så lige for kameraet. Se det. Så er jeg nødt til at få straffe. Få straf herfra. Dora mora mulagla. Og dog Zidane, oni skumalas. What a school! Og vi er ude igen, guys. Emir, han kukker, men jeg er bare ikke læst så god lige nu, på grund af, jeg har fået en skade. Nej! Nej! Så blev Emir ikke bare tænkt over. Kom så, vi er i gang, kom nu. Bare gå i gang. Emir! Se, hvor lang videoen den er. Den er alt for lang. Den er 11. 11 minutter. 12 nu. Så lidt, så. Det var bare alt for i dag. Ses, guys. Hvor filmer de? Ses, guys. Jeg kukkede næsen lidt for hårdt i dag. Jeg tror, der stod noget med 7-2 eller 1. Hvad lurer du for? Der står 7-7.